Hej og velkommen til min videoserie omkring hvordan du skaber, opnår og ikke mindst lever det mest fantastiske og rige liv på alle planer. Mit navn er Benedikte Frølich, og jeg er blandt andet forfatter og foredragsholder. I dagens video vil jeg snakke lidt mere omkring det med troen. For som du nok hørte i min forrige video, hvor jeg jo netop snakkede omkring, hvor vigtig troen er for at kunne opnå og gå efter dine mål og drømme. Netop troen kombineret med et brændende og stærkt ønske. Så vil jeg i dag snakke lidt omkring, hvordan troen faktisk også kan være det, der i virkeligheden bremser rigtig mange. Og jeg ved godt, at du måske tænker, nej, men det er jo ikke troen, det er jo nok nærmere tvivlen. Og ja, det er selvfølgelig også tvivlen, men det er lige så meget en fastlåst tro på, hvordan ting skal være, der i virkeligheden er det, som bremser langt de fleste. Troen på, at du skal være på en bestemt måde. Troen på, at du kun kan opnå det, hvis et eller andet. For eksempel, at alt er perfekt. Det er jo også en tro. Og det er en tro, som ligger måske så dybt i din underbevidsthed, at det ligesom er blevet sandheden og virkeligheden. Men det er så også den, der bremser dig for at kunne gå efter dine mål og drømme. Langt de fleste af os har den tro, og det vil sige den opfattelse, at du skal være på en bestemt måde, at du skal kunne det hele på forhånd, at du skal vide, hvordan du når til målet. Men hvordan kan vi det? Det svarer jo til, at vi skal stå ved målstregen allerede inden vi overhovedet er gået i gang. Det er en proces, og nej, du ved ikke, hvordan du kommer hele vejen. Du ved ikke, hvordan det er at stå ved målet. Fordi som sagt, så er det jo en proces, det er en udvikling. Og det er jo lidt ligesom, hvis du sådan prøver at forestille dig, hvordan det vil være, når du står der nygravid, og så står med barnet i sidste ende, efter de 9 måneder. Jamen vi kan danne os nogle forestillinger, men vi vil aldrig nogensinde kunne vide det på forhånd. Hvordan er det at stå med det her lille barn i vores arme? Så husk på, at ligegyldigt hvad du kaster dig ud i, ligegyldigt hvilke mål du sætter dig, så er det en proces. Og nej, du skal ikke kunne det hele på forhånd. Du skal ikke vide det hele på forhånd. Du er nødt til at sige til dig selv, og det her troen skal komme ind. Du skal tro på, at du lærer tingene hen ad vejen. Du skal tro på, at selvfølgelig finder du ud af det hen ad vejen. For det du ikke ved lige nu, det kan du jo lære i processen. Du udvikler dig. Du er en anden person, når du er igennem din proces, din udvikling, når du står ved målet. Og det er jo netop den anden person, den person, der har været igennem de udfordringer, den person, du har udviklet dig til, jamen det er jo den person, der så netop kan tiltrække det mål, den drøm, du nogle gange har. Det der med at skulle klare alting perfekt, og at tingene skal være perfekt, inden du overhovedet nærmest går i gang, det er noget, som jeg personligt har kæmpet rigtig meget med. Og det er en gammel tanke, et gammelt billede af, hvordan tingene skal være. En gammel tro, der i den grad har holdt mig tilbage for at leve stort og leve rigt. For jeg havde ligesom den tro på tingene, at det skulle være perfekt. Jeg skulle være perfekt. Men igen, hvordan og hvornår er en ting perfekt? For perfekt, jamen det eksisterer jo ikke. For hvis noget skal være perfekt, jamen så kan du altid og hele tiden lige gøre det lidt bedre. Og der er jo ikke noget nemmere end at stå efter man har gjort noget, sagt noget, og tænke på alt det man kunne have gjort anderledes. Men vi kan jo ikke ændre det vi har gjort. Vi har gjort vores bedste i den givne situation med de midler og de ressourcer vi havde til rådighed. Længere er den ikke. Så hvis du har det sådan, ligesom jeg har haft det med, at tingene skal være perfekt, jamen så bremser du dig selv. For du vil aldrig opnå det. Det bliver aldrig godt nok. Så hvad med simpelthen bare at kaste ud i det, og så have den der tro på, jamen selvfølgelig finder jeg ud af det. Selvfølgelig løser jeg det. Og det jeg ikke kan nu, det lærer jeg hen ad vejen. For jeg kan altid lære nyt og mere. Det er jo den indstilling, vi skal have til tingene. Så i enhver ny situation, du står i enhver ny udfordring, du kaster dig ud i, jamen så vid, det er en proces, og det er en rejse, det er en udvikling.
Så selvfølgelig ved du ikke det hele på forhånd. Hvis du er ude at træne til et maraton og skal løbe det, jamen, så er det jo heller ikke noget med, at du bare krydser mållinjen. Du skal træne, du skal øve dig. Og man kan sige, at løbe, det kan de fleste nok, men der er lige nogle teknikker, du skal lære, specielt hvis du skal løbe længere. Så der er ikke nogen, der forventer, at du fra dag 1 kan gå ud og løbe et maraton, eller pludselig begynde at spille på guitar eller klarinet, eller hvad du nu har lyst til. Du bliver nødt til at lære det. Og vi skal faktisk huske os selv på, at det er okay, at vi ikke ved det. Noget af det, som også holder rigtig mange mennesker fast i at kaste sig ud i noget nyt og begynde at gå efter deres mål og drømme, det er jo ud over det der med, at tingene skal være perfekt, at man skal vide det hele på forhånd, så er der også den angst, som rigtig mange har for at se fjollet ud. Og der mener jeg jo ikke bare sådan rent fysisk se fjollet ud, men at andre skal tro og synes, at man ikke er god nok, og at man ikke kan finde ud af noget. Angsten for ligesom at tabe ansigt ved at skulle indrømme, at ved du hvad, det her, det ved jeg faktisk ikke. Og så føler man sig måske lidt dum, eller lidt usikker, eller hvad det nu kan være. Og vi skal jo helst ikke vise vores usikkerhed og vores uvidenhed, fordi hvad vil andre så ikke tænker og synes. Og som jeg har sagt mange gange før, så er det lige præcis nogle af de ting, som jeg selv har kæmpet rigtig meget med. Og faktisk indimellem stadigvæk slås med. For eksempel den her video her, jamen jeg tror jeg startede om 20 gange. Og et eller andet sted, så kan jeg faktisk kun grine af det. Fordi jeg havde sådan lidt, hvorfor kan jeg ikke bare tale? Men jeg vil jo godt have, at det var så perfekt som muligt. Jeg vil jo godt have, at du skal få så meget som muligt ud af det her. Og du skal synes, at det jeg siger, det er både klogt og fornuftigt, og holdt op og ved hun meget. Men jeg falder lige så meget i, og jeg skal øve mig, når jeg sidder her og taler uden manuskript. Og sådan er det bare. Og der må jeg også bare sige, jamen, og hvad så? Der er også ting, jeg skal lære. Hvis jeg havde skulle vide alt på forhånd, så var jeg jo aldrig nået så langt i mit liv, som jeg er i dag. Hvor jeg har fået så meget erfaring, så jeg nu kan gå ud og hjælpe andre med os og tro på, at de kan. Fordi hvis jeg kan, så kan du i hvert fald også. Så find ud af, har du en tro, der i virkeligheden bremser? Eller har du faktisk en tro, som netop sammen med dit brændende ønske bare kan drive dig frem? En tro på, at selvfølgelig kan du. Selvfølgelig klarer du det. Og selvfølgelig er du god til det. Det er den tro, vi skal have fat i. Så det, der er rigtig vigtigt at huske dig selv på, det er, at det skal ikke være perfekt. Og nej, du kan ikke vide det hele på forhånd. Hvis du kaster dig ud i et nyt projekt, en ny ting, en ny udfordring, så skal du først til at lære det. Og ja, vi falder alle sammen, som sagt. Det vigtigste er, at du fortsætter. Og det er jo der, hvor jeg har snakket så mange gange om, at det er vigtigt, at du har et brændende ønske, så du ved, hvorfor er det, jeg fortsætter, hvorfor er det, jeg gør det her, hvorfor er det, jeg vil forandring. Og netop, at jeg vil det. Det er ikke bare noget, jeg godt kunne tænke mig, men jeg vil forandring. Og så skal du altså vide, at hver gang du stopper, så skal du starte forfra. Og det er der, hvor rigtig, rigtig mange går galt og kan man sige, igen bremser dem selv. Fordi de synes, at de gør en helt masse. Men lige så snart, som sagt, at du stopper, så skal du starte helt forfra. Og så alt det, du ligesom har gjort, jamen, det kan du ikke rigtig bruge til noget. Jo, det har givet dig noget erfaring, så du ved, okay, jeg behøver måske ikke at begå de samme fejl igen, men du skal alligevel gøre arbejdet. Du kan ikke bare stoppe, og så tro, du skal starte fra hvor du stopper. Det er altså helt tilbage til starten, og så frem igen. Så forhåbentlig kan det også ligesom være en drivkraft, at netop det med, jeg skal gøre det hele forfra, jeg skal starte forfra og så køre igen, at det kan drive dig, sådan så at du, på trods af at du mærker angsten, på trods af at du mærker tvivlen, på trods af at du tror et eller andet, at det skal være på en bestemt måde, at du bare klør på, fordi det er det, det handler om. Det er det, der skiller vinderen fra dem, som ikke får forandret noget i deres liv. Og der er alt for mange, der holder sig selv fast i det, de plejer. Fordi de lader sig stoppe, de lader sig bremse, de accepterer, at jamen, jeg har gjort det, og det kan ikke blive anderledes. Hvor mange har du ikke selv hørt sige, at det har jeg prøvet, det virker ikke. Og
Hvis du så spørger personen, jamen hvor mange gange har du gjort det? Når jeg snakker med folk, og de siger til mig, at jeg har prøvet at tænke positivt, det virker ikke. Hvis jeg så går dem lidt på klingen og siger, jamen hvor mange bøger læser du på en måned? Hvor meget lytter du til hver dag? Må jeg se dine kort? Hvilke kort bruger du? Altså hvilke sætninger siger du til dig selv? Og hvor mange gange om dagen siger du det? Og hvor mange dage har du gjort det? Jamen så der er jo ikke mange, der er glade for at indrømme det, men det er jo måske en håndfuld gange, de har gjort det. Og så synes de, det er mange gange. Men skal du ændre noget, og skal du lære noget, og skal du opnå noget helt andet, end det du har nu, så er det bare igen og igen og igen, at du skal gøre det. Og du skal rejse dig, og du skal vide, at du starter forfra, hver gang, at du ligesom er stoppet. Så jeg kan bare ønske dig al den styrke, der skal til. Fordi det er også derfor, at vi snakker om, at det kræver mod, styrke og vedholdenhed. Det er altså de 3 faktorer, som spiller så stor en rolle for, at du virkelig fortsætter og når dine mål og drømme. Det er jo netop, at du har mod til at stå op for dig selv, og du har styrken til at rejse dig og blive ved igen og igen, og netop vedholdenheden til bare at klø på, selvom det måske er 20. gang, at du skal starte forfra. At du så bare bliver ved, og du ved med dig selv helt ind i hjertet, at jeg vil det her. Det er den tro, det er den styrke, det er den vedholdenhed, du skal have. Og så husk dig selv på, jeg skal ikke kunne det hele på forhånd. Fordi det er jo netop i processen, at jeg lærer. Det er i processen, jeg udvikler mig. Og det er kun ved at udvikle mig, at jeg kan tiltrække noget andet. Jeg kan ikke tiltrække 1 million kroner. Jeg kan ikke tiltrække den mest fantastiske elsker, hvis jeg er den person, jeg er i dag. Du bliver nødt til at blive den person, som har det, som rummer det, som kan tiltrække det, som du drømmer om, som du går efter. Så kast dig ud i det, og vid, at det tager tid, og at det er en proces, og du vil falde, og så bare sige, og hvad så? Børst støvet af skuldrene, og så bare afsted igen. Du kan det. Og som altid, så kan jeg kun sige, jamen, det kræver, at du forstår, at skal du ændre nogle ting i dit liv, ønsker du at opnå noget andet, end det du har nu, så er det dig selv, der skal ændre det. Der er ikke nogen, der kommer og gør det for dig. Det er dig selv, der skal gøre arbejdet. Hvor hårdt den måtte synes, og hvor dejligt det ville være, hvis nogen ville komme og gøre det for os. Prøv at forestille dig, at der var nogen, der tog alle udfordringerne for dig. Så vil du ikke selv udvikle dig. Og det vil sige, at du vil aldrig nogensinde kunne blive den person, der skal til, for at du kan tiltrække det ind i dit liv, du ønsker. Så lad være med at ønske, at andre kommer og gør det for dig. Forstå vigtigheden af, at du selv vokser som menneske, netop i kraft af de udfordringer og den modstand, du løber ind i. Det er dem, der styrker dig. Det er dem, der giver dig den viden og lærdom, som der skal til for, at du kan opnå de ting, du ønsker i dit liv. Så tag ansvaret for dit liv, og sørg for at leve det rigt, og leve det helt. Tak for mig. Og som altid, så vil jeg afslutningsvis opfordre dig til at hjælpe mig med at hjælpe endnu flere. Og det gør du blandt andet ved at dele mine videoer og henvise til vores hjemmeside og vores YouTube-kanal, hvor du kan abonnere, så du altid bliver opdateret med den nyeste video. I rulleteksten efter videoen her, så kommer der selvfølgelig også en masse link til vores hjemmeside og mit forlagsside, hvor du kan finde bøgerne. Jeg glæder mig bare rigtig meget til næste video, hvor jeg skal dele endnu mere af min store viden og erfaring med dig. Så på gensyn.